meget veludviklede etårsopper. Rigtig kanon gode af det. Men katalog nummer 31 har vi valgt at gå på flot, og du må gerne trække lidt frem. Om hende har vi sagt, at det er en særdeles god type. Hun har særdeles gode udfyldte rammer, og hun har en god hals og en rigtig god overlinje. Hun er passende førelemmer. Hun er god i skridt, og hun har en god skridtlængde med det godt ind under grebet. Hun er god og jordvendende i trav og med godt ind under grebet. Hun har fået 9 i type, 9 i bygning, 8 i lemmer, 8 i skridt og 8 i trav, og det giver samlet 42 point. Tillykke. Nummer 2 i rækken, katalog nummer 37.